Persongalleri. Okay, vi starter med Agnes. Agnes er jeg-fortæller og hovedpersonen i Intet. Agnes er en pige, som går i 7. klasse. Hun bor i Tæring i en forby til en større provinsby. Agnes, i Intet, der prøver Agnes og hendes klassekammerater at finde betydningen med livet, meningen med livet. Den finder de halvt til sidst, indtil Per Anton så kommer og siger, at det var ikke betydningen. Og ødelægger lidt. Alexander, han er jeg-fortæller og hovedperson i Alt. Alexander er 16 år og går på Næring Gymnasium. Han er glad for at spille fodbold og musik og skrive sange. Han bor stadig hjemme hos sin mor og far sammen med sin lillesøster. Alexander, han har også 2 rigtig gode venner. Han har en ven, der hedder Antoine, og en god veninde, der hedder Annette A. Intet og Alt, de har nogle ting til fælles. Man kan sammenligne dem. Altså begge hovedpersoner starter med A, og det er begge 2 jeg-fortællere, og begge hovedpersonens venner/klassekammerater dør. Antoine, han dør i det der trainsurfing, og Per Anton, han dør i branden med dynge af betydning. Så de har sådan nogle ting til fælles. Altså de personer, Agnes og Alexander, de prøver begge 2 at finde meningen med livet, betydningen i livet. Alt i alt, så er Alexander og Agnes stort set ens. Fortællerforhold. Begge bøger er skrevne jeg-fortæller. I alt er det en dreng, Alexander, og i Intet er det en pige, Agnes. Begge bøger er skrevet i indre synsvinkel, men i Intet har Agnes en lille form for alt ved en synsvinkel, fordi hun kender alle personerne så godt. I Alt har Alexander ikke lige så meget viden inden for sine venners følelser. Begge bøger har 3 beskrivende ord i træk. For eksempel på side 105 i Intet, hvor der står: de kunne alt sammen være det samme. Det samme intet. Et intet. De 3 ord er skrevet, fordi de unge begynder at diskutere om, hvorvidt dyngen af betydning stadig vil have betydning, hvis den blev solgt. På side 11 i Alt står der: intet mere intet alt. Sammenhæng med de ord kommer, da Alexander snakker med sig selv om, hvad der var før der kom noget. For eksempel, før Big Bang var der intet. Hvordan dette intet blev sådan noget, ved vi ikke. Nilo X, Nilo Hu, Fit. Intet kommer af alt. Og alt, hvad vi ser, er vibrerende atomer. Det stykke beskriver ret godt, hvad begge hovedpersoner mener, fordi de begge spørger, hvad der var før alt kom. Miljøet i Alt er i Næring på en bakketop, og så er der ikke så meget gang i den, og der er meget stille, og så er det ret kedeligt. Og så er det på et gymnasium, og det er hjemme hos Alexander. Miljøet i Intet, der er det i en Tæring, i en forstad til en større provinsby, og så er der næsten fint, står der i bogen. Det foregår både i skole og uden for skolen, og det er ens for begge bøger. Der er selvfølgelig forskel på folkeskole og gymnasium, men alligevel har det sådan den samme vibe indover. Man får følelsen af, at det er et sted, fordi at der er den samme positive stemning på skole og på gymnasium. Det vigtigste sted for bogen Intet er henne i skuret, og det vigtigste sted for alt er henne i dansesalen. Og det er det, fordi at det er der, hvor betydningen er. Og det er det for begge bøger. Tabula rasa. Tabula betyder tavle, hvor det skrevne er fjernet. Og rasa betyder renset. Så sådan helt samlet betyder det en renset tavle. Tabula rasa bliver brugt i sammenhæng med, når de hacker skolens hjemmeside, så skriver de det derinde. Og på det nye tæppe, de hænger op, da de har klippet det gamle ned, der står der også tabula rasa på. Grunde til betydningen.
alt, side 80. Tervecellen snakker om, hvordan de vil stjæle al betydning og tvinge dem selv ud af lektiemaskinens terapi. Vi skal symbolsk stjæle betydning fra dette sted. I alt der laver de missionen, fordi de vil vise, at de vil styre systemet og være rebelliske. De viser, at der er betydning, og derfor prøver de at fjerne noget, der har betydning. Tæppet har ret stor betydning for skolen derude. I intet sidder Per Anton i blommetræet og siger, at intet i livet har betydning. Vennerne beslutter sig for at vise, der er betydning i livet. En begynder at sige, at hvis Agnes lægger sine nye grønne sandaler i en lade, giver det betydning, fordi hun elsker de sko så højt. Agnes mener, at andre også skal afgive noget, der har betydning, hvis hun også skal. Og længere ind i bogen blev det så vildt, at der er voldsomt, at det blev ulovlige ting, for eksempel at de graver et lig op, eller hugger fingre af en person.